Du har en flåde af køretøjer, men du aner ikke hvor, hvornår og hvor langt de kører. Du har heller ikke helt styr på, hvor alt din materiel eller maskine befinder sig, og du ved ikke hvor du skal lede, hvis du mister det. Derfor har vi lavet 5 Fleet flåde og materielstyring, hvor du får udstyr til 5 biler og en maskine for kun 4.995 og kun 25 kr. Om måneden per køretøj. GPS-enheden bliver monteret under eller på instrumentbordet i køretøjerne og tilsluttes plus minus og tænding. Bemærk, at enheden ikke kræver nogen aktivering, idet de ikke indeholder noget SIM-kort. Når GPS-enhederne er monteret i køretøjerne, skal du montere bygningsenheden på den eller de bygninger, hvor køretøjerne trådløst automatisk skal aflevere de opsamlede data omkring køretøjet. Før du kan bruge 5 Fleet, skal systemet aktiveres på vores hjemmeside. Gå ind på 5fleet.com og opret brugernavn. For at aktivere dit 5 Fleet system, skal du indtaste den kode, der fulgte med bygningsenheden. Sidst, men ikke mindst, kan du vælge at montere dims-trackeren på alt det materiel og alle de maskiner, du ønsker at holde øje med, eventuelt at spore ved tyveri. Nu er dit 5 Fleet system klar til brug. Alle dims-trackere skal ligeledes aktiveres i dit 5 Fleet system. Nå, bilernes data er ikke tilgængelige i systemet. GPS-enheden i køretøjet opfanger følgende data: antal kørte kilometer, ruterne på kort, start og stop og tid til omgang. Bare rolig, GPS-enheden i køretøjerne kan opsamle data for 80 timers kørsel. Køretøjerne vil automatisk fange signalerne fra virksomhedens egne og andre folks dims-tracker og positionere disse på kortet. Hermed kan du altid finde dine maskiner eller materiel, og dine køretøjer medvirker til at hjælpe andre folk med at finde deres forsvundne genstande. Når køretøjerne returnerer til de bygninger, hvor bygningsenhederne er monteret, afleverer den automatisk og trådløst alle opsamlede data samt positioner på de dims-tracker, den er mødt undervejs. Med 5 Fleet har du altid styr på dine køretøjer, maskiner og materiel til en rigtig stærk pris.